Yes, hallo. Robert her igen. I må lige undskylde mig mit øje, men det er jo fordi, jeg har været ude og lave havearbejde og føle mig som en rigtig mand og få en kvist i øjet og bare tænke, nå ja, hvad fanden, altså det kan jeg græde væk. Men det har været en god følelse. Men jeg vil gerne, nu kommer jeg lige her ind, uden at have vasket hænder, direkte for at fortælle om, hvorfor jeg synes, det er så vigtigt at tale om kærlighed og sex. Fordi prøv at høre her, uden kærlighed og sex, uden vi får det til at fungere, så er der ikke noget, der fungerer. Vi synes måske, vi går rundt og har et liv, der fungerer, men ved du hvad, vi bliver misvejledt, hvis ikke vi tør følge vores hjerte. Så gør vi det på grund af, at det er noget, vi har fået fortalt, eller fordi vi er bange, eller fordi vi har en kultur, der siger, at vi skal det, eller fordi vi bliver opdraget sådan til det. Eller fordi vi har en masse frygt inde i os, som gør, at vi afskærmer os i virkeligheden, og ikke gør det, som vi i virkeligheden allerbedst kunne tænke os. Og det er jo ikke det liv, vi i virkeligheden vil føre. Vi har lyst til at føre et liv, hvor vi tør at lade hjertet være et kompas, der viser os vej. Og det er det. Efter jeg har fået en åbenbaring, efter jeg har mødt kærlighed på et ritual dybt inde i skovene i Sverige for år tilbage. Jeg vil ikke sige, at jeg lige med det samme vidste, hvad det handlede om. Fordi jeg havde mange idéer først. Mange idéer om, hvad det vil sige at følge sit hjerte. Men efterhånden, som jeg har gået ind i det og forsket dybere og dybere ind i det, så er jeg kommet hen et sted, hvor jeg virkelig begynder at forstå, hvad det vil sige. Og jeg begynder at kunne manifestere energien og sende den ud i rummet. Ikke fordi, at i virkeligheden, at jeg kan noget magisk, sende den ud med stråler gennem mine arme. Nej, fordi jeg har fundet ud af, det er, når jeg tør være fuldstændig sårbar og blottet, og tør at krænge mig ind. Jeg skal lige... Bare lige 2 myg mere ned. Ja, det er bare børnene og musik. Jeg vil bare sige, når jeg tør at stå på scenen og ikke have alle mine idéer om, hvad jeg skal være for at være smart, eller for at I skal grine, eller for at alle mulige ting. Men jeg tør blotte mig. Og jeg skal ikke være noget. Jeg skal bare være den, jeg er. Og nogle gange er jeg simpelthen så skarp, at jeg har fået informationer ned fra det guddommelige. Jeg ved præcis, hvad jeg skal sige. Og nogle gange, der ligger jeg og bider i mit tæppe og græder snot i fosterstilling, fordi jeg synes, hele livet er for meget. Jeg er det hele. Og når jeg tør være det hele, når jeg tør virkelig være i den sårbarhed, så tør jeg være i kontakt med den største intelligens, der overhovedet er, nemlig mit hjerte. Og når jeg er i mit hjerte, så vil alle andre hjerter mærke det med det samme. Bagom alt, hvad vi kan diskutere, alt hvad der sker i hovedet, så kan vi mærke hinanden. Og derfor, det er magi. Og det er den magi, som jeg gerne vil give videre. Og det er den, jeg er ved at purify og finde ud af, hvordan jeg kan gøre endnu mere, sådan, så vi mærker det her, sådan, så vi kan huske på, hold kæft, fordi det er jo ikke, jeg har hele tiden haft det her. Det er ikke noget, den der mand, der står på scenen, fortæller mig et eller andet, han har været ude og rejse og fundet en mærkelig kiste med et eller andet, som han giver videre til mig. Nej, det er i virkeligheden handler om, det er, at jeg taler om ting, som altid har været der. Altid har været der, og altid vil være der. Nemlig inden bag al vores frygt og alle vores idéer og alting, der er hjertets finhed. Og jeg minder også bare om det, jeg minder mig selv om det hele tiden. Jeg minder mig selv om det, når jeg ligger i fosterstilling, eller når du gør. Husk på, at vi er mere end det her. Vi er mere end det, der reagerer. Vi er mere end det, der skændes. Vi er mere end det, der vil bekrige hinanden. Vi er mere end det, der synes, at vi ikke er gode nok. Bag det hele er vi kærlighed. Og det vil jeg gerne give videre, så du kan mærke det. Og hvis du kommer, for eksempel, det kan være til, bare kig på Facebook, men det mest nærmeste, der kommer nu, det er Johan og mig på Kreds her i Odense. Kom med derind, så vil du mærke det. Det siger jeg til dig, du vil mærke det. Jeg sender det videre. Og så kommer der lige seksualiteten. Hvad skal man med det? For uden at det er skide sjovt og fantastisk, kan man synes nogle gange, at ikke altid, men for det meste, så er det noget meget mere end det. Det er også den kraft, vi manifesterer med. Det er den kraft, der skaber et liv. Det er den samme kraft, der skaber liv af dine drømme. Så du har kompasset, det er dit hjerte. Og for at når du bliver ført af hjertet ud i verden, for at du kan manifestere ting, for at du kan være kreativ med hjertet, så skal du kunne rumme din seksualitet uden skyld og skam. Forstå din seksualitet. Ikke bare som det, du har lært fra ugebladen, eller fra pornofilm, eller fra hvad det nu kan være. Vi er stadig her i den vestlige verden på et teenage-stadie i forhold til at forstå vores seksualitet. Der er så meget mere at forstå. Og det går direkte ind og
gør noget for os, ikke kun skaber en fantastisk seksualitet med vores partner, men det gør også, at vi på alle andre områder af livet finder en styrke til at manifestere, som vi aldrig har haft før. Den vil jeg også gerne give videre, den forståelse. Så kom og lad os dele det her. For helvede altså. Tiden er ikke til at spilde mere på fucking bullshit. Ikke? Nu skal det skal fandme være the real thing. Og jeg glæder mig så meget til at dele det her med dig. Altså endnu mere. Vi ses lige om lidt.